ind her. Og i dag, der har jeg min allerførste tutorial. Og det jeg skal vise jer i dag, det er hvordan man downloader Arma 2 DayZ modden. Og det vi skal bruge for det, det er selvfølgelig allerførst. Åbner vi den her op en gang. Det vi skal bruge allerførst, det er selvfølgelig Arma 2, og så skal vi også have Arma 2 Operation Arrowhead. Og lige nu, der kører Steam så et tilbud på de her to her, hvor de er lagt sammen, som så hedder Arma 2 Combined Operation, eller Combined Operation, hvor det er så, at I får begge baner, eller begge selve spillet og så udvidelsen med. Og det koster så 25 euro, det vil så sige de 187 kroner cirka, og så sparer man så 5 euro eller sådan noget. Men jeg vil helt klart anbefale jer, at I køber det og lad være med at cracker det. Fordi hvis I cracker det, så har I fået rigtig mange problemer med at komme ind på andre server og sådan noget. Så det kan jeg helt klart anbefale jer ikke at gøre. Nå, men den måde som jeg har fundet ud af er den allerletteste sådan set, og den mest effektive måde er sådan set bare at I skriver dayzmod.com. Så lukker jeg den side ind. Så gør jeg simpelthen bare det, at den her download knap her, så trykker jeg sådan set bare download. Så går jeg herned. Så står der, at man kan gøre det her med 6 launcheren, eller man kan tage den her med DayZ commanderen, og jeg vil anbefale at tage den her. For den har jeg ikke haft nogen problemer med overhovedet. Så trykker jeg på den. Rip. Så kommer jeg herind, så downloader I den bare, og så går jeg herned hedder det. Og så trykker jeg bare på Get DayZ Commander. Jeg vil så lige annullere den en gang, fordi jeg har den allerede i forvejen, så der er ikke nogen grund til at downloade den igen. Så det I gør nu, det er sådan set bare, at I går minimere den. Og så når I får den ud, jeg har glemt noget af lort her på min skrivebord engang, men det I så gør, det er når I så har fået filerne ud, så lægger I dem simpelthen bare ud på skrivebordet, den her DayZ Commander, og så trykker I simpelthen bare på den, og så åbner den op selvfølgelig. Ja. Så kommer den lige der lille boks frem her. Ja, så burde den være der lige om lidt. Ja, så er den op at køre. Så kan I se her, at hvis jeg så går over under Install Update, trykker på den. Ups, så popper der lige alt det her frem her. Når I så har downloadet selve Arma 2 og Arma 2 Operation Arrowhead, så kan I simpelthen bare gå herind, og så trykker jeg bare på, nu står jeg så lige reinstall på min, men ellers så trykker jeg bare install, og så installerer den, og jeg skal ikke tænke på, hvor den lægger den hen, for den lægger den nemlig selv ind, selve filen, hvor den skal være, så det behøver I sikkert tænke på. Og så kan jeg så se, at der er nogle andre mods, og de her andre mods her, det er med til nogle andre baner, så det er sådan set alt sammen DayZ mods, og så det her teksten her bagved, det er sådan set bare nogle forskellige slags baner. Og så kan jeg selvfølgelig også installere dem, så jeg kan spille de andre baner på server og sådan noget. Men ja, det er sådan set det. Der vil også komme nogle DayZ gameplays fra FPS Danmark for at her om ikke så lang tid. Jeg laver nok nogle her i løbet af efterårsferien. Og måske kommer der også lige nogen inden, men nu må vi lige se. Men ja, tak fordi jeg kiggede med. Jeg håber I kan bruge sådan noget. Hvis I har nogle problemer overhovedet med det her, så må I endelig spørge om hjælp. Nå, men hej.